Ja, det er noget, det her. Her er vi gået og glæder os til at lave aftenmøde på sådan nogle rigtig lune, lækre, dejlige sommeraftener. Sådan, hvor man kunne tage grillen ud der på verandaen og sidde og drikke kaffe og tage tv-apparatet ud og stå i døren. Og så kan man sidde der rigtig og råhygge med sådan en stilfærdig samtale i fjernsynet. Og hvad bliver det så til? Dårlig vejr og regn og vind og alt muligt. Og ja, bladene falder som nok snart af træerne, og det er sikkert også snart juleaften, tror jeg ikke? Nej, det mener du ikke. Det er ligesom, vi gik også her for 14 dage siden og tænkte, det kunne være lækkert at lave sådan en fed samtale med ham, den der flinke fyr fra Shubidua, Michael Bundensen. Men hvad så? Så læser man i aviserne og hører fra forskellige mennesker, at han er et rigtig dumt svin. Og han er en strid arbejdsgiver derude på Kanal 2, hvor han er chef. Hvad skal man stille op med det? Altså, en mand, som er et dumt svin, kan man jo ikke sidde og have sådan en fed hyggesnak med, vel? I ved godt, hvem det er, jeg snakker om, ikke? Altså, Michael Bundensen. Ja, hvis I har glemt det, så prøv at se her, så skal I se, hvem det er. Nå! Er I klar til at synge sang? Er I klar til at synge sang? Hvad med den røde tråd? Yeah! Enormt godt. Vi skal lige have en toner. Hvor er det? Er det der? Hvad? Okay. Hvad må man er, før man bliver til et stjerneskud? Spil! En tanketorsk, en barn var rød og hvid. Til min far sagde hun glid. Vi var en kæmpe børneflok, og der var aldrig penge nok. Ja, Michael, nu, vi antyder lige det der med, at det var sådan lidt en underlig situation. Der har været ballade. Hvordan har du det nu, efter at der jo faktisk er truffet en afgørelse på hele den der misære? Har du det godt? Ej, jeg er lettet over, at der kom en afgørelse på det, det er klart. Vi hørte det jo lige i TV-avisen. Og ved du hvad, jeg bliver lige nødt til at fortælle seerne, hvad det handler om, fordi der er masser af mennesker uden for København, der slet ikke ved, hvad det her er for noget. Der er altså en københavnsk TV-station, som hedder Kanal 2. Den kan ikke ses andre steder end i København og omegn. Og der er Michael Bundensen, det udmærkede menneske, der sidder her ved siden af mig, programchef. Og så har han, eller skal vi sige, havde indtil i dag under sig en nyhedschef. Og den her nyhedschef lovede en ung journalist ansættelse. Og så kommer Michael Bundensen ind i billedet der og siger, niks, duer ikke til den her journalist. Og ja, der står altså i avisen, at det er fordi, du siger, at den pågældende er for grim. Er det rigtigt? Nej, det er ikke rigtigt. Altså, jeg har aldrig sagt, at jeg aldrig brugt udtryk som grim eller køn eller den slags ting om vores skærmfolk. Altså, det er ikke det, det handler om. Det handler om, det er, om man har skærmtække, om man kan formidle et budskab, om man har en eller anden vis form for udstråling og personlighed. Det er det, vi går frem efter, når vi ansætter folk. Hvordan kan man se det egentlig? Altså, det kan man se. Altså, på engelsk har man det udtryk, der hedder en screen test. Mm. Det kan man kalde en skærmprøve på dansk. Og den her skærmprøve, den er ret afslørende. Altså, jeg ved, man bruger den andre steder, man bruger den blandt andet her i TV-byen, hvis man vil afsløre, om folk er gode eller dårlige på en skærm. For det er faktisk ikke, hvad man kan sige sådan lige uden videre. Hvis man ser et menneske på gaden og siger, at der går en god studievært, så kan man faktisk godt tage fejl. Ja, vi gør det jo altid her. Det er ikke altid, man kan se resultaterne af det, men altså, vi gør det jo faktisk. Gør I det ikke hos jer? Altså, som fast princip? Jo, det har vi gjort. Altså, det er klart lige i starten, ikke? Der var det en rød butik, Kanal 2, ikke? Og så gjorde vi det ikke sådan lige i starten, fordi der tog vi folk ind, og så prøvede vi. Men det var også sådan i starten på Kanal 2, der kom folk ind og lavede noget andet. Altså, nogen startede som telefondame, og så endte de som studievært, så kendte vi dem lidt i forvejen. Men i det sidste års tid, der har vi lavet screentest, altså skærmtræ og skærmtest til de fleste. Man ansætter vel
man sætter vel egentlig primært folk på deres journalistiske kvalifikationer, gør man ikke? Er det ikke det, I har... Ja, det er jo det, der er spørgsmålet i den her sag, ikke? Fordi det er klart, at de journalistiske kvalifikationer, hvis det drejer sig om journalister, der er også underholdningsfolk, ikke? Altså det er den anden side af det, ikke? De skal jo altså journalistisk være i orden. Og det var vedkommende, for det havde redaktør Bolle Kofod sagt, hun var. Men det er jo ligesom kun en del af det, når man laver tv. Altså der er jo to dele at lave tv. En ting er at være fagligt velkvalificeret, og den anden del er at kunne præsentere det og kunne virke udadtil. Det er, men det er vel ikke bare løgn, at du har i lang tid haft sådan et lidt halvskidt forhold til journalister som sådan. Jeg synes, jeg har set flere gange, at du også har udtalt ting om journalister, de er lidt besværlige, eller hvad? Ja, det ved jeg ikke. Altså, vi har haft journalister på kanalen lige siden den startede. Mm. Og jeg synes egentlig selv, det er gået rimelig godt. Det vil sige, man skal også blive ved med at journalister. Det er jo klart, at en station i udvikling, som Kanal 2 er. Altså, der sker noget hele tiden. Altså, alt det, vi har nået på 2 år, det har I nået herinde på 30. Ikke? Altså, vi skal nå det temmelig hurtigt, fordi folk, der bedømmer resultatet af Kanal 2, de ser jo ikke efter, om man har haft 30 år til det eller 2 år til det. Så derfor skal det være rimelig professionelt. Og det er klart, at det giver det, som en moderne ord hedder turbulens. Ikke? Der kommer noget turbulens på Kanal 2. Det er jo sket nok, altså, når du nu siger de her ting. I virkeligheden, så må det jo... Hvis du har ret i det, du siger, så må det betyde, at pressen har fuldstændig fejl, og det er i virkeligheden bare løgn, det meste af det, pressen har skrevet. Altså, nu skal vi se noget sjovt. Okay. Nu, jeg tænker på de her billeder, der er været vist. Prøv at se de her tegninger, ikke? Mm-hmm. Som viser dig med dit journalistiske, eller dit skærm, trolleideal. Og siger, at se, han er en rigtig journalist. Ja. Det er jo meget, meget humoristisk. Det der, det var fra Ekstrabladet. Vi har en til her, ikke? No. Det er BT's version af den samme. Jeg kan ikke engang kigge på den. Jeg ved, hvor der står, Mona, du har talent. Mona, du har talent. Jeg har også, jeg har også læst BT. Ja. Ja. Men nu er det, sådan, det er jo vittighedstegninger, det her. Men i virkeligheden er det jo også kommentarer, der er helt på lige fod med det, som journalisterne har skrevet. Jo, men det er meget skægt, for jeg tager den sidste der, altså Mona, du har talent. Ikke? Altså samme avis annoncerede på bagsiden et par dage før efter skærmtalenter. Og hvis jeg ikke husker helt forkert, så er noget med, er du mellem 18 og 25, har du sexappeal, og vil du tjene 200.000 om året, så kan du blive skærmtrol på en europæisk tv-station. Og jeg mener, det er da klart, at der kræves noget. Jeg synes ikke, vi er så grove på Kanal 2. Vi skal ikke være kvinder, og vi skal ikke have sexappeal, det behøver vi ikke. Men, og det der med grimhed og pænhed er ikke det kommer an på. Men det kommer an på at formidle noget. Og kunne formidle en ting. Og det er det, som jeg lægger vægt på, når jeg bedømmer. Jeg vil lige sige, at på Kanal 2 har vi jo i det sidste, hvad skal vi sige, ja, halvandet år, screentestet og altså skærmtestet omkring en 300 personer. Mm. Og i dag er der omkring 35, der sidder og virker aktivt på skærmen. Mm. Så der er mange, der må føle sig skuffet. Og det gælder både mænd og herrer. Det er jo ikke kun damer. Jeg vil. Ja. Men altså, hvad, fordi her i huset, I må da også have nogle regler om det. Hvad har I her? Screentester I folk her i huset? Ja, det gør man da sandelig. Altså, vi tester der folk, hvis de skal igennem sådan noget, og vi uddanner folk. Vi har jo en stor uddannelsesafdeling, så vi gør som sagt meget ud af det med vækstende held, ikke? Så det er ikke kun på Kanal 2, altså. Ved du, at, altså, når nu vi så de tegninger der før, så hænger det jo også sammen med, at aviserne har påstået, at skal det være kvindelige journalister, og så... Som aviserne siger, det der ideal der, så skal de også være unge, at I kun ansætter folk, som er under 25 år, hvis det er piger. Altså, det passer jo ikke. Fordi selvfølgelig har vi ansat folk, der er under 25 år, det er klart. Men vi har også ansat mange, og vi har faktisk for et år siden besluttet os for at hæve gennemsnitsalderen lidt på Kanal 2. Kanal 2 har været en meget ung station. Men det er også meningen, at det skal være det, ikke? Det er meningen, at det skal... Nej, det synes jeg ikke. Det er meningen, at det skal være Københavns station. Mm. Og det skal være en station for hele København. Og det skal være for, hvad skal vi sige, det store, brede publikum i København. Mm. Og det er ikke ungdomspublikum. Det er klart, at da vi gik ind med Kanal 2, der ville vi have en niche. Og så tænkte vi, hvor er vores niche? Det er det friske, det ungdommelige. Mm. Men det er klart, jo mere etableret vi er blevet, jo mere vi vil have hele, hvad skal vi sige, befolkningen med os. Og det er det, vi har sat sig på. Nå, nu der er så sket det der i dag, og det er vel i og for sig afslutningen på det i den her omgang. Ja. Når man ser på den afgørelse der, som handler om, at man altså har fyret nyhedschefen der, og så har man splittet nyhedsafdelingen op i 4 eller 5 enkeltsektioner. Ja. Det ligner for mig sådan noget med, at nu får du større magt. Det er det, der hedder del og hersk i virkeligheden. Ikke? Nu får du større magt, fordi nu er magten blandt de der folk fordelt. Altså jeg tror ikke, i det her tilfælde, det er et spørgsmål om at have magt. Fordi på sådan en station, der skal alle arbejde og samarbejde for, at det kan lade sig gøre. Vi er rimelig få. Vi er 150 personer, hvoraf de 80 er beskæftiget i produktionen på Kanal 2. Og vi laver cirka 8 timers daglig tv. Det er mange timer for så få mennesker. Og det vil sige, at altså sådan en som mig alene kan jeg jo ikke gøre. Jeg kan ikke gå og lave det hele, vel? Altså, der er jo mange mennesker ansat til at lave Kanal 2. Og jeg tror ikke, det har noget med at gøre med del og hersk. Jeg tror, at det vil være en klog beslutning
der er blevet taget her. Nu er det heldigvis ikke mig, der tager det. Får du mere magt? Det tror jeg ikke. Altså bestyrelsen i Kanal 2 sidder inde med magten. Det er jo ikke mig, der gør det, for at sige det som det er. Det er jo, dem, der sidder inde med pengene, og dem, der sidder med magten. Sådan er det jo desværre i det her samfund. Er du glad for den løsning, der er kommet? Ja, det er jeg faktisk, fordi jeg tror, at Kanal 2's fremtid ligger ikke i at konkurrere med TV2, som kommer om et år, med regional TV, hvor der også kommer et fra København, og TV1 på nyhedssiden. Jeg tror, at vores force kommer til at ligge i nicherne med de små portrætudsendelser og direkte udsendelser, alle den her. Er det en triumf for dig? Nej, det er det bestemt ikke. Er du ked af, er noget, du keder i det her? Jeg er ked af, at sagen har udviklet sig, som den har udviklet sig. Det er klart. Altså, jeg skal alene råbe. Nå, ja, okay. Ja. Nå. Nå. Har vi konstateret, at vi altså ikke har en mandsjournalist iblandt os, vi har ikke en magtstræber iblandt os, og stort set er det løgn, den måde pressen har behandlet det på. Er det korrekt? Jeg ved ikke, hvad publikum afgør. Hvad? Jeg ved ikke, om det her statistisk vil kunne betragtes som folkets dom, eller hvad. Ved I hvad? Nu skal vi kunne snakke meget om, hvordan alt det her er sket, og nu lader vi det ligge så. Ikke? Mm. Vi skal høre ikke lave et Her er dit liv-program. Nogle gange, så synes jeg, når jeg har sådan en gæst som ham her, så er vi lige ved at være i gang med et Her er dit liv-program. Men alligevel, prøv lige at høre det, der kommer her. Mm. Ja. Er det nok? Det er fint, tak. Det er fint til mig. Ved du hvad, der altid har undret mig i det her? Det er, at de kan gå hånd i hånd, kind imod kind. Det må også være lidt arkæde, at de kan gå på den måde. Men det var ikke mig, der skrev teksten, det vil jeg lige sige. Men det gik varmt ind for det dengang. Ja, det gik helt varmt ind for det. Og det var med ja, når det bliver forår igen. Og sådan. Ja, det må vi sige. Det der sprog, det er, det er jo en gammel plade, det er der ingen, der er i tvivl om. Men når din farmor, de må kunne lide det, ikke? Altså, min farmor? Ja. Det ved jeg så, man. Hvis min farmor hørte det der, så ville jeg sige, sådan skal man tale. Det er pænt sprog. Ja. Altså, det var jo det sprog, som sådan set, jeg lærte at tale. Det var det der. Nej, davs. Ja. Altså. For at sige det, som det var. Ja. Men så fandt jeg ud af, da jeg begyndte med Shubidua, ikke, at den gik jo altså ikke rigtigt. Og, ja, hvorfor gjorde den ikke det? Altså, det har noget at gøre med det der med at synge, for man synger ikke særlig. Det kan du også høre på det der, det lød af helvede til, ikke? Altså nej, når det bliver forår, ja, og så videre, ikke? Altså, det er bedre at synge på de dybe mavehaløjer, hvor man siger ja, ikke? Ja, altså, det kan man sige højt, ikke? Man kan ikke sige ja højt, for det sidder helt op, ikke? Og det var derfor faktisk, jeg begyndte. Nå, fordi jeg forestillede mig, at det var snarere noget med, at det der, det kultiverede sprog ude fra forstederne, hvor du stammer fra, mm-hmm. mens... Jamen, det siger jeg, jeg stammer derfra. Det vil jeg ikke nægte. Nej. Mens sådan som i sang hos Shubidua, det er mere sådan det der københavnske, lidt rå, lidt rock-sproget. Ja. Er det ikke? Jo, men altså, da jeg mødte de der, fordi de kom fra Vanget alle sammen, det er sådan lidt tættere på Fyn, ikke? Altså ligesom Dan Turell, og det var det miljø, de kom fra, ikke? Og da jeg mødte Hardinger første gang, så sagde han, du bliver en meget god forsanger, du skal bare sluge et askebæger, sagde han. Det gjorde jeg så, og så er det gået meget pænt siden, ikke? Altså, men det var noget med at ganske få det ned på et andet plan, fordi der er ikke meget rock i at stå og synge. Hvis du går og tænker på at spørge mig, vel? Den skal ligesom trykkes lidt mere af. Ja, faktisk så sang de jo sådan dengang, hvis du hører de gamle plader med Birte Wilke. Jo, men det var jo det, jeg havde det fra. Jeg havde det fra Gustav Winkler og Birte Wilke, altså det var dem, jeg var vokset op sammen med, og Beatles, ikke? Men de sang jo ikke dansk. Pladen der, den er fra... det var måske en fejl, den. Pladen der, den er fra 69, så vidt jeg ved, ikke? 69, det er sådan lige midt i ungdomsoprøret og verdensbankdemonstrationer og studenteroprør, alle de der ting der. Mm. Jeg har set dig citeret et sted for, da du blev spurgt om, hvad du foretog dig under ungdomsoprøret, så svarer du, at du var på Mallorca i den uge, hvor det fandt sted. Mm. Er det rigtigt? Nej, det er ikke rigtigt, men altså ikke meget galt. Jeg har nok været et eller andet sted hen. Altså, det, jeg må indrømme, at det gled lidt hen over hovedet på mig, det ungdomsoprøret. Ja. Det gjorde det. Hvorfor gjorde det? Jeg var soldat, ikke? Altså, jeg var sådan så små, altså, ja, ikke lige i starten. Jeg vil sige, at i selve i 68, der var jeg faktisk i Paris, da de sad alle træerne over og så videre. Men altså, jeg levede en anden verden dengang, og det har man jo lov til. Ja, det er men, altså, jeg var ikke en del af det. Jeg gik jo heller ikke på universitetet, jeg var ikke under en uddannelse, derfor så var det ligesom, jeg gik sådan og lavede mine egne ting. Jeg sang og spillede, jeg var enormt travlt beskæftiget. Jeg optrådte med en gruppe, der hed Quacks dengang, vi var ude 4 dage om ugen.
Og det var med en lille maskot med hele svineriet på taget, og så var det bare derudad, ikke? Og der optrådte vi overalt, ikke? Og sådan ligesom, når man er på den måde sådan en del af et andet miljø, nemlig sådan et sangermiljø, ikke? Så er ligesom de ting, der foregår i samfundet, tit bliver lidt fjerne, ikke? Altså, det er... Vil du være, Michael, hvis man ser på 70'erne, vi snakker om tiden der fra 70 til 80, ikke? Der er der jo masser af de der rockgrupper, som er utroligt politisk bevidste, og som gør det til deres musik og deres tekster til budskaber, politiske budskaber. Ja, det gjorde I jo aldrig. Ikke? Altså, jeg vil sige, at Shubidua flirtede jo med det mange gange, og kom også ind i det, men vi havde en anden holdning til det, fordi vi havde altid en holdning, at man skulle ikke bruge pegefinger, vel? Man skulle ikke sige, nu skal I høre, hvad I skal mene. Men vi prøvede at lægge det ud for folk. Altså, vi har lavet faktisk ret mange sange, Barsebæk om Barsebæk og så videre. Men altså, mit ungdomsoprør, det kom lidt senere, da jeg var halvgammel. Ikke? Der begyndte jeg at gøre lidt oprør. Ikke? Jeg begyndte at flytte i kollektiv, da jeg var 24-25 år. Det var lidt sent. Jeg skulle nok have boet der, før jeg var 16. Men det kom sådan lidt senere. Lidt forsinket. Ja. Jeg har et andet godt citat fra dig her, du siger på et tidspunkt. Budskaber, det er noget, som Telegrafen arbejder med. Ja, det er også rigtigt. Jamen, altså, jeg har altid hadet det der med, at man skal få at vide, hvad man skal mene. Jeg kan godt lide at få et udvalg af meninger, som man så kan sortere de bedste fra, og så sige, hvad man selv mener. Og det synes jeg også skal være gældende inden for sådan noget som det, vi lavede med Shubidua. Og jeg mener også inden for tv. Jeg synes ikke altid, man bare skal sige, nu skal I høre, hvad vi skal mene, og den her pegefinger. Vi snakkede meget om, da jeg var ansat i Danmarks Radio, den med pegefingeren. Ikke? Og der gik vi meget op i netop ikke at bruge den. For der er ikke noget så irriterende, som får at vide, du skal mene det. Er det rigtigt? Jo. Kan du stadigvæk synge? Ja, det kan jeg vel godt. jeg synger der lidt en gang imellem, sådan om sommeren og sådan. Kunne du have lyst til at synge? Altså, jeg ved, at folk de stopper der på gaden stadigvæk og siger, kan du ikke synge den med hunden? Eller, jo. Kan du synge Danmarks sang? Eller ja, det er rigtigt. Ja. Kunne du tænke dig at synge en sang her? Ja, det kunne jeg faktisk godt. Ja. Jeg synes, du skal synge en sang, så er fuldstændig blottet for budskab. Hvis du... Ja, så er det ikke den, vi har aftalt, for den har et godt budskab. Nå, der vil du se gang, hvad der står i den. Ja, den handler om kærlighed, og den altid vil bestå, ikke? Og den er meget godt budskab, ikke? Altså, den hedder noget der. Nej, og det kommer så af, at vi snakker om, at jeg skulle synge en sang, så vil jeg gerne synge As Time Goes By, fordi det synes jeg er en god sang. Det synes jeg er lækkert. Ja. Fortæl os, hvem der skal akkompagnere det. Ja, det skal en fyr, der hedder Iver. Og Iver og jeg, vi mødte hinanden for mange, mange år siden i Ebeltoft, hvor jeg lige var blevet gift, og jeg var på bryllupsrejse. Og så sad Iver nede på den lokale og spillede. Og det blev der sgu meget bryllupsrejse ud af, for Iver og jeg vil spille hver aften. Og her sidder Iver henne. Og her sidder Iver. Og her er du en mikrofon. Tak skal du have. Hej Iver. Altså, den her den stammer fra en film, der hedder Casablanca, med Ingrid Bergman og så ham der, Humphrey Bogart. Og han plejer at sige, play it again, Sam. Men det vil jeg ikke sige, jeg vil sige, spil den igen, Iver. Her kommer den. You must remember this. A kiss is still a kiss. A sigh is just a sigh. The fundamental things in life as time goes by. And when two lovers woo, they still say, I love you. On that you can rely. No matter what the future brings as time goes by. Moonlight and love songs never out of date. Hearts full of passion, jealousy and hate. Woman needs man and man must have his mate. That no one can deny. It's still the same old story. A fight for love and glory. A case of do or die. The world will always welcome lovers as time goes by. Moonlight and love songs.
never out of date. Hearts full of passion, jealousy and hate. Woman needs man, and man must have his mate that no one can deny. It's still the same old story, a fight for love and glory, a case of do or die. The world will always welcome fighters as time goes by. Ja, det var jo herligt, Michael. Du kan godt blive studievært på Kanal 2. Ja, tak skal du have. Det der med at synge, det er noget, du begyndte på meget tidligt. Jeg læste noget om, at du faktisk startede, da du var dreng. Hvor gammel var du? 9 år. Du var 9 år? Ja, 9 år. Ja. Med at optræde? Ej, altså det var jo den der, goddag, goddag, ikke? Altså det var jo den høje stemme, ikke? Og det var jo sådan noget, og jeg ville gerne synge rock, ikke? Fordi jeg havde jo Elvis og, som forbillede, ikke? Og i 62. Kom jo Beatles lidt senere, ikke? Og det var jo, så var det jo altså, She Loves You og så videre, så videre, ikke? Men altså Elvis var den første. Elvis og Cliff, altså ligesom i alle skoler, så var der et hold, der var til Elvis, og et hold der var til Cliff, og vi gik og slogs med hinanden, ikke? Og du var til Elvis. Jeg var helt til Elvis. Ja. Var det så Elvis sanger, Elvis repertoire og ja, det var stil, det hele. Du efterlignede? Det var noget med at stå hjemme foran spejlet og lære at ryste med benet og alt det. Ja. Kan du stadig det? Det kan jeg tro. Må jeg se? Må jeg høre? Ja, jeg ved det. Altså, det er bare det der, man skal jo bare stå sådan lidt der. Ja, okay, men altså, det er sådan det. Og hvad så? Ja, så kan man jo synge sådan en som den her. Jeg vil ikke sige, at jeg er nogen god Elvis-imitator, men jeg har øvet mig meget, ikke? Og hvad skal vi tage? Are You Lonesome Tonight, for eksempel? Lad os prøve det. Are you lonesome tonight? Do you miss me tonight? Are you sorry we drifted apart? Does your memory stray till a bright summer day when I kissed you and called you? Well, I kissed you and called you, called you and kissed you, so that I can't go. And now that's the end. Og det kan også godt gøres uden at man ryster på benene, kan jeg se. Ikke? Du kan godt få stemme med alligevel. Åh, det kan man godt. Men altså, det er lidt bedre med det der, hvis man står op og ryster på benene. Altså. Jeg vil høre mere. Din Martin. Din her, Martin. Ja, det kræver jo et glas. Det kræver jo et glas. Det kræver et glas. Ja, hvad med Everybody Loves Somebody? Den er jo sådan en rimelig. Everybody loves somebody sometimes. Everybody falls in love somehow. Something in your kiss just told me. You must also be funny. Det er lidt. Det var den, som Gustav Winkler altid sang, var det ikke? Ja, det var det. Den har Ivo og jeg meget glæde af op på Trækusten op på Skagen. Ja. Det er deroppe, vi hygger os med den. Og jo senere på aftenen, jo bedre går den. Ja, jeg vil sige, altså hen mod 2:30, der går den rigtig. Der er den helt fin. Ja. Du kan jo også spille noget, ikke? Altså, jo. Du kan spille. Jeg har hørt spille mange gange på mundharmonika. Det gjorde du jo altid med Shubidu. Ja. Jo, det er rigtigt. Kan du spille klaver? Nej. Nej, overhovedet ikke. Nej. Guitar? Guitar kan jeg spille, det er fløjte. Og fløjte kan og fløjte, ja. Svær fløjte. Ja. Så kan du også spille på noget, jeg kun kan vise på et billede her, for vi har ikke instrumentet, men prøv at se det her billede. Hvor står den? Der står du. Du kan spille på sådan en gavtyv der. Det er en lut. Ja. Hvad? Ja, det er jo noget mærkeligt. Altså, det er et teaterstykke, der hedder Otello. Og det er Otello, der står derude. Herovre, han står Otello og moren og hvad det hedder alt sammen. Okay, jeg var ikke så gammel. Og jeg var med i sådan en forestilling på det danske teater et halvt år. Altså, det var da jeg var færdig med skolen, ikke? Så vidste jeg ikke, hvad jeg skulle være at lave. Det var det, man skulle altid være noget. Men altså, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle være. Og så var der nogen, der sagde, om det ikke var en god idé at tage på en turné med det danske teater. Og så tog jeg med som kulisseslæber og lutspiller i pauserne. Spillede du rigtigt? Ja. Jeg spillede, hvad var det for en, den hedder? Alas, my love, you do me wrong. Ja, den der Green Sleeves. Ja, Green Sleeves. Det mente jeg var sådan det nærmeste, der lå 1400-tallet. Ikke? Altså, det var Green Sleeves. Ja, det er en køn sang i hvert fald. Ja, det er det. Ja. Nå, den bliver ikke bedt om at synge, for det er nok for langt væk. Ja.
Men jeg ville bede dig om at fortælle noget andet, fordi det var den historie. Der har du ikke været mere end hvad? End 20 år? Nej, 19. 19 ja. Siden har du været masser af gange på turné, ligesom du var med Det Danske Teater, der, ja. men selvfølgelig så med Shubidua. Ja. Det der turnéliv, er det ikke utroligt, både krævende, anstrengende, men vel også skæg på en eller anden måde? Jo, altså man er jo mange sammen. Det er jo det, der gør det sjovt. Ja. Altså i Shubidua har vi jo altid været sådan mellem 5, 6 og 8 stykker, som er taget afsted. Ja. Og det er jo et kammeratskab, og det er jo det, der gør det. Altså når man stiller sig op ned i omklædningsrådet, danner sådan en stor kreds og siger, skal vi tage dem, ikke? Og så kommer man op og tager dem, ikke? Ja. Altså det er jo det handler om også, ikke? Det er der, man får, det er på de der turnéer, man får al rutinen og alle... Jo, men de har også en anden vigtig funktion, vil jeg nok sige, især i Superturs tilfælde, fordi vi lavede jo mange plader, ikke? Altså jeg var nået at være med på 10. Og når man laver en plade, så er man sådan lidt på herrens mark, når man er færdig med den. For man ved jo ikke, hvad folk synes om, hvad for nogle numre de kan lide osv. Og hvis man skal videre med en anden plade, den næste plade, det skal man jo gerne, ja. Så er det meget rart at vide, hvad der gik ind hos folk. Og det får man en helt klar fornemmelse af, når man møder dem ansigt til ansigt. Det er simpelthen en afprøvning. Ja, ganske ja, ja. Ja, det er klart. Og der er mange af de numre, man troede. For eksempel sådan en som den der med hunden, ikke? Den havde vi jo på 4 gange som forslag, og det blev aldrig rigtig til noget. Og så tænkte vi, nu var den moden, ja. Og så kom den på 4'eren, og det var en god idé. Og det havde vi ikke kunne gøre, hvis vi ikke havde været på turné. Altså. Det er jo noget, alle gør det der, ikke? Man møder hinanden, og I ligger sådan og rakker rundt. Møder du ja. Peter Belli og, ja, ja. Og alle de andre der? Altså, der er jo forskellige faste. Sådan, der var, i gamle dage var der Hotel Atlantic i Aarhus, men så var der frem for alt fra københavnerbandsene, der var der popfærgen hjem om natten. Hvorfor noget popfærgen? Popfærgen. Ja. Altså, det var fra Knudshoved til Halsskov. Passer det ikke? Er det ikke den vej? Altså, fra Fyn til Sjælland, ikke? Ja. Så når man var færdig, så kunne man lige nå, så sparede man jo nats overnatning i Jylland eller Fyn, ikke? Eller på Fyn. Og så tog man over med popfærgen, og det var den, der gik klokken 2:30 om natten, lørdag nat. Og der mødte man jo hele banden, ganske. Og det var ret sjovt. Mm-hmm. Der kom I kørende som jeres store... Hvad havde man? Kørte man rundt med en stor kassevogn, eller hvad gjorde man for at... Nej, vi havde en Cadillac til 9 personer, vil jeg sige. det findes ikke. Jo, det, har det været Simon Spises? Nej, det var Kong Frederiks gamle Cadillac. Ah. Ja, vi har købt den af en bager i Slagelse, det er ikke så fornemt den der. Men det gjorde vi altså, ikke? Og den var billig til salg, og så tænkte vi, at vi ville godt have den, ikke? Og så brugte vi den som bandvogn i mange, mange år. Problemet med den var, at den næsten aldrig kom længere på udturen Axelvind Motel, det ved alle, hvor ligger, ikke? På vejen ned til, og på vejen hjem, så gik den sgu også alle stykker. Okay. Men de få gange, man nød den køre over Storebæltsfærgens dæk, ikke? Altså, de andre kom jo i deres folkevognsoperød, der sagde, da-da-da-da, når de kørte over, ikke? Vi kom og sagde, da-da, og så gik der 5 minutter, og sagde, da-da, igen med den næste uge, ikke? Og det var en stor fryd. Ej, det havde vi meget glæde af, det der. Jamen, det passer godt med jeres image. Jeg har altid hævet sådan en klasse over de andre, ikke? Nej, det var pjat. Altså, det var fordi, vi havde en fyr med, der hed Niller, og han var bassist, og han kunne reparere biler, og han synes, vi skulle have sådan en flot vogn, når vi nu endelig var blevet et godt band. Jeg gider, at vi ikke kan køre den ind her. Vi har sådan en tradition for de gamle lørdagskanaler, vi skulle altid have bilerne kørende ind her. Ja. Jeg tror, den her er skrottet. Ja, den er skrottet. Den kørte 0,85 km på literen. Jeg tror ikke, der er nogen, der har lyst til at have den i dag, ganske enkelt. Shubidua, ja. Mm. Altså, nu snakkes der om, at Shubidua skal starte igen, og I skal lave plader igen og samles igen. Er det rigtigt? Ja. Nej, det er jo sådan noget, altså, der skete jo det, at da vi holdt op, så holdt vi jo op. Mm. Og det var jo sådan lidt kedeligt, og vi så ikke så meget til hinanden. Men man kan jo ikke skrotte venner, blev vi da enige om, som man har haft i 10 år. Så nu er vi begyndt at ses igen. Ja, er I begyndt at spille? Ja, vi er begyndt at spille lidt igen. Vi var ude forleden dag og spillede sådan en firmafest, og der har vi snakket om, at vi skal spille i Tivoli til august, og sådan lidt forskelligt. Ja. Og ved du hvad, det hvis det nu var flot, så kunne jeg sige, Nå, det er godt. Det gemmer vi til, vi skal lave her i livet en gang om 20 år. 250 år. Ja. Hvordan er det at sidde her i konkurrentens fjernsyn? Det er da fint. I har fået et flot lysloft, har jeg set. Meget, meget flot. Ja. Og jeg har fået planet gulvet med noget epoxy, snakker jeg lige med en fotograf om, så de der store vogne kan køre stille og sådan. Det er meget flot, synes jeg. Du går lige frem og måske... Det går lurer lidt tricks. Ja, fordi I lige flyttede ud i noget stort nyt der, som er ved at blive bygget om. Jo. Ved du hvad? Nu er I i gang med Kanal 2, og det går derud af, og så starter TV2, og så kommer der satellitter, og Gud ved hvad. Ja. Jeg kan godt lide at spørge dig om, synes du egentlig, det er godt med alt det fjernsyn? Skal vi være glade for det? Før jeg kom indenfor det, så jeg ikke så meget af det. Det må jeg indrømme. Men jeg tror også, at det handler en del om, det snakker vi i hvert fald meget om ude i Kanal 2, om tilvalg. Altså folk kan jo vælge. Nu ser jeg godt nok en rapport, der er lavet her i huset af Nordahl Svendsen, som er jeres medieforsker her, som siger, at folk bare lægger oven i tv-valg. Men jeg tror ikke, det bliver ved med at være sådan. Fordi om 10 år, så vil der være tv hele døgnet rundt på 24 kanaler her i Danmark. Og man kan jo ikke se tv hele tiden. Og så tror jeg, at man begynder at blive selektiv og se det, man gerne vil.
Fordi der er jo også mange tilbud udenfor. Altså for eksempel, ja, jeg dyrker lidt motion en gang imellem, og når jeg går ned fredag aften dernede og dyrker motion, så er der fyldt i den hal, og den er stor. Og så mener, der må også være mange mennesker, der har lige sådan, ikke? Over hele landet, og over hele verden i det hele taget, som vælger et aktivt liv, i stedet for at sidde og se fjernsyn hele tiden. Når du har valgt at lave fjernsyn, er det så fordi, du måske har lidt som jeg har det nogle gange, jeg synes, det er utroligt sjovt at lave fjernsyn, men jeg synes ikke altid, det er lige skægt at se på det. Du siger for eksempel, at indtil du begyndte på det der, der så du i virkeligheden ikke ret meget fjernsyn. Nej, men altså, jeg kan jo godt lide at se film, for eksempel, i fjernsynet. Ja. Det kan jeg faktisk godt lide. Jeg kan godt lide at se, jeg kan godt lide at se studiesamtaler, altså, hvor folk snakker sammen, og jeg kan godt lide at se direkte fjernsyn. Det har jeg altid godt kunne lide. Jeg kan også, især efter jeg kom på Kanal 2. Jeg synes, direkte fjernsyn er det bedste. Der er ligesom ikke så meget at lave om. Hvorfor har du valgt at tage det der job der? Hvorfor? Hvad er du ved med det? Nu bliver det svært. Nu bliver det. Nu begynder det for alvor at blive vanskeligt. Er der nogen, der kan hjælpe mig? Altså, jeg har valgt at tage det, fordi jeg synes, jeg trængte til nogle nye udfordringer, da jeg var holdt op i Chukadur. Mm. Nu har jeg sunget så mange år, og nu kan jeg godt tænke mig at lave noget andet. Jeg kan godt tænke mig at prøve at være med i et team, som bygger noget nyt op. Og det har jeg gået og spekuleret på et par år, og så kom tilbuddet her. Først med Voice, og det faldt sådan ikke rigtig i god jord, fra min side i hvert fald. For jeg havde lavet radio så mange år i forvejen. Og så kom tilbuddet her fra Kanal 2, og det synes jeg var et godt tilbud, og det synes jeg stadigvæk det er. Mægtig godt tilbud. Det er spændende. Nu skal jeg prøve noget andet, der er svært. Ja, hvad er det? Nu skal du få et par quiz-spørgsmål. Åh, nej. Det bliver vanvittigt svært, men okay. jeg er sikker på, at du vil klare det alligevel. Mm. Og der vinker en fed præmie også. Det er godt. Det, altså, også får vi altså at vide, inden hvad præmien er. Hvad er det? Nej, det får du ikke. Nej, det får jeg ikke vide. Okay. Nå, det er godt. Det første spørgsmål, det lyder sådan her. Hvad hedder den første skæring på side 1 på Shubiduas LP nummer 5. Holy Moses. Den første skæring på 5'eren. 5'eren, det var den, der hed 78'eren. Og den første skæring hedder... Det er den, hvor den røde tråd er på. Det ved jeg i hvert fald. Den røde tråd. Nej, det var B-siden. Nej, skynd dig lidt. Okay, 5'eren, så holder op. Jeg ved det ikke. Et hurtigt bud. Nej, jeg har den ikke. Kolder på tossen. Kolder på tossen, ja, det er rigtigt. Ja. Nej, det var jo ikke så godt, hva'? Men, se nu her. Altså, det var 78 også langt siden. Ja. Nu spørger jeg. Se, det har skrevet så spot, så det skal jeg brille på. Hvad hedder den anden tekstlinje i det nummer, Shubidua-nummer, som hedder Monte Carlo? Hold da op. Jeg kan ikke huske, hvad den første hedder. vil du have den første? Ja, må jeg høre. Hvis jeg giver den første, ja, må jeg høre den første. Min onkel på Mols er fuld af penge. Min onkel på Mols er fuld af penge. Han har... Da. Ja. Han har... Men har været det længe. Han er lige ved at dø. Han er lige ved at dø og har været det længe. Han har masser af gryn og har... Han har masser af penge. Han er 100 år. Han er 100 år og har været det længe. Det var den vej. Ja, det er rigtigt. Ja, nu kan der hænge en tynd tråd med den der præmie der. Ja, det vil jeg også sige. Men det tredje spørgsmål, det lyder, hvad tror du præmien er? Hvis du gætter rigtigt, så er den der altså. Typisk, du har samlet værker. det er umiddelbart tro. Ved du hvad, nu vil jeg gøre, ligesom I gør i Morgenflimmer på Kanal 2, hvor man også har quizzer. Man får sgu en præmie ligegyldigt, hvor se her kommer præmien. Ej, hvor flot. Ej, hvor fint. Tak skal du have. Den er jeg meget glad for. Jeg vil sige, ja, du er meget glad for den. Jeg vil sige, der er en betingelse, det er, at du skal bære den mindst én gang i Morgenflimmer. Jamen, det kan du tro, skal jeg nok. Vil du det? Ja, stensikker. Ja. Stensikker. Se, det der Morgenflimmer, som nu har vi strejfet det et par gange, ikke? Altså, Morgenflimmer er jo, det må jeg fortælle, for der er stadigvæk mange mennesker, der jo aldrig ser de her programmer, fordi de bor uden for København. Morgenflimmer er et egentlig ret utroligt program. 3 timer. Hver morgen på alle hverdage sender de direkte fra Kanal 2 Studio for fuld drøn med tegnefilm og med quizzer og med vejrudsigter og interviews med mennesker om København. Og hvad skal jeg sige mere for at reklamere for det? Eller hvad? Morgengymnastik, ja. Der er meget udmærket der. Men når man nu... Ja, der er morgengymnastik også. Mm. Ser du det selv? Ja, tit. Jeg ser det næsten hver dag, faktisk. Ja. Altså fra 7 til humant, ikke? De starter klokken 6, jamen jeg selv fra 7. Gør du selv morgengymnastik? Ja, ja. Ja, gør du det? Ja, ja. Nå. Til morgengymnastikken fra morgenfilmer? Ja. Det gør jeg. Er du i form?
Nej. Ikke hvis du, jeg skal lave et eller andet. Altså det. Hvad siger du så? Ved du hvad, hvis jeg nu selv, hvis jeg nu selv råder mig ud i det også. Ja. Se der. Nu skal vi prøve at se, hvor mange armbøjninger du kan tage i træk, og hvor mange, om du kan slå mig. Ja. Jeg er idiotid, så du skal ikke være nervøs. Så har du et godt udgangspunkt. Skal vi prøve? Ja, okay. Bare for at finde okay. om vi dur til noget. Hvor skal jeg gøre det, om man så må sige? Ja, det ved jeg. Der er ikke meget plads her, ikke? Nej. Skal vi sende hoved mod hoved? Hvis vi nu havde jeres musik der, kan du ikke spille til? Det er så flot med musik til morgengymnastikken. Bare et eller andet. Ligesom pausegymnastikken. Kan du? Tør du? Ja, selvfølgelig. Okay, så prøv. Nu er du ikke så tung, vel? Så det kommer. Skal vi prøve? Ja, så kan vi. Tak. Ej. Det var da meget flot. Det gik da meget godt. Ja, ved du hvad? Det var ikke bare for at lade gæsten vinde, men jeg kunne faktisk ikke mere. Nej. I morges, der sad vi og så morgenflimmer her på redaktionen, fordi vi ville se lidt, hvad det egentlig var for noget. Og så så vi et quizindslag. De lavede jo quizzer der, ligesom vi lavede her før. Ikke? Det var Camilla Mirinar, og det var Michael Karø, der var studieværter. Og de gør det på morgenflimmer, at de altså, har folk per telefon, ligesom vi har haft så mange gange i Lørdagskanalen også, og i andre programmer. Men så gør de også det, at de lader den, som ringer op til quizzen, stille spørgsmål til de to studieværter. Okay. Og her fik de en ung kemiingeniørstuderende i telefonen, og hun havde et spørgsmål til dem. Lad os lige se det der indslag. Det er meget skægt at se, hvordan det er. Hvornår er det, du skal op? Det er på tirsdag. På tirsdag? Ja. Og der er på dagen nu. Der er en god, lang, kedelig weekend med fysikbøger. Ja, jeg håber ikke, at det bliver alt for godt i hvert fald. Det skulle det ikke blive. Nej. Skal du ikke være bange for. Okay. Vejret er med dig i hvert fald. Det har vi ordnet. Hvad er det i lånens skyld, det bliver så dårligt her? Det er godt med. Det ved man aldrig. Jeg skal lige høre en ting. Har du et spørgsmål til os? Altså, jeg kan da godt ryste et ud af ærmet. Skal du ikke spørge en, der læser til kemiingeniør til? Jamen, bare rolig. Okay. Okay. Ja. Vi prøver ikke. Det har næsten ikke ret meget med kemi at gøre. Okay. Okay. Hvordan får du man accelereret en Skoda fra 0 til 100 på 3 sekunder? Se, jeg tror ikke. Jeg tror det er lidt en joke. Det er en joke. Nej, det er en Skoda, vi jeg sidder og tænker på. Altså man skulle eventuelt smide den ud eller udover. Okay. Jeg ved ikke. Altså, det er jo noget... Hvordan får man den accelereret, for at du kunne tage i? Man skubber den bare ud over en bakke. Eller bjerg. Sådan bare? Det er det næste, man ikke får, så du kan da ikke... Du kan aldrig nogensinde med at køre den. Og så videre, så videre. Hvordan fik de den accelereret fra 0 til 100? Ved du, hvad svaret var? Nej. Pigen havde svaret. Ja. Og faktisk var Camilla meget nær ved det. Mm. Svaret var, du lader den køre ud over Møns Klint. Nå. Ikke? Ja, ganske. Så hun var faktisk ret tæt på det. Men det er jo den slags, man kører med om morgenen, ikke? Og det er, hvad det er. Der er jo også masser af tegnefilm og sådan noget. Nogle gange så kan jeg ikke lade være at spekulere på selv, hvor godt er det med alle de der tilbud. Når nu sådan en familie sidder der om morgenen, og børnene skal i skole, og der skal pakkes mad, og man skal nå morgenmad, og forældrene skal på arbejde, og så videre, så videre. Er det særlig smart at give det tilbud på det tidspunkt der? Hvor det jo godt kan skabe meget ballade i familien. Ja, altså jeg tror det modsatte, ikke? Altså jeg tror, at morgenen er overset i sådan den danske medieverden, ikke? Især i tv-sammenhæng, ikke? Fordi vi lavede jo vores morgenflimmer og startede for et par år siden. Og så tog vi sidste år på en studietur til sådan England og Amerika osv. Og der fandt vi ud af, at de har jo lavet det på samme måde som os. Og det vil jeg ikke sagt med, at vi er mægtig dygtige og sådan noget, men det handler om, at vi faktisk ikke havde set ret meget morgenfjernsyn og prøvet at lave det. Og hvad er det mest naturlige om morgenen? Ja, det er jo selvfølgelig, at man skal have tegnefilm på bestemte tidspunkter, så ungerne kan komme ordentligt tid sted i skole. Ikke? Det er det handler om. Altså hjemme hos os, ikke? Der står vi op kl. 6:30, og så ser ungerne tegnefilm kl. 7, så ved de skal være omklædt og det hele, og det hele kører som en maskine om morgenen, og det er jo skønt. Og det tror jeg egentlig, det er det altså. Altså i gamle dage var der altid ballade med, hvornår ungerne skulle op og så videre, ikke? Og vi har fået mange gode breve fra folk, som siger, altså hvis vi bare har flyttet tegnefilm 5 minutter, ikke? Så siger de, den går ikke, så kommer vi sent i skole, ikke?
Men så har vi jo også en masse samtaler om morgenen, som er mere sådan en alvorlig karakter. Nu kan det godt se ud som om, at det her det er sådan noget quizzer, og det er tegnfilm og det hele. Ikke? Men vi går faktisk lidt rundt i verden og kigger. Det er sådan Jeg så også et udmærket indslag i morgen som buschauffør sygdom, og der er også nogle mange alvorlige indslag. Nej, jeg tænker bare på det her, at det er en utrolig fristelse for eksempel med tegnefilmen, når børnene sidder der, og de skal have deres morgenmad, ikke? Og de skal afsted i skole. Jeg synes, det er en utrolig fristelse. Og jeg ved da godt, man kan bare lukke for kassen, ikke? Og det er kun et tilbud, men... Jeg synes, det er lidt problematisk. Jeg tror, man har, man skal ikke have sådan en fordomsfuld indstilling til det der med at se fjernsyn om morgenen, som jeg tror, du har nu. Jamen, det mener jeg. Det er, fordi jeg mærker det på min hud selv. Ja. Jeg kommer hos mennesker, og jeg kender min egen familie, ikke? Som siger, satans også. Altså. Jo, men morgenfjernsyn, altså formiddags morgenfjernsyn, er jo ment til, at man skal sidde med sin avis, ikke? Og så skal man sidde og læse. Det er der mange mennesker, der gør. Og så en gang med, når man hører et eller andet, der er interessant, man skal høre det som radio, så sænker man avisen. Hvad var det for noget? Nå, det var meget sjovt. Og så læser man videre, ikke? Altså, det er faktisk den måde, man ser morgenfjernsyn på, ikke? Den måde, det er ment som. Det er ikke ment som, at man skal sidde og følge hvert ord, for det er det ikke værd. Ja. Nå, ved du hvad? Nu, det siger. Jøsta, vi trænger til en lille en her, ikke? Hvad er det her? Hvad minder det her om? Hvad det minder om? Ja. Minder det om noget at se sådan en flaske her? Ja, det minder om nogle gode år, jeg havde. Jeg var rundviser på Tuborg. Ja. Men der plejede vi altid at få lukket mop, du. Det er klart. Okay. Ja. Ja. Var det sjovt? Ja, det var faktisk ret skæg. Det var sådan lige, sådan mens jeg studerede, jeg har også studeret lidt og sådan noget. Så tog jeg mig sådan et ekstra job som rundviser på Tuborg. Og det foregik på tre sprog. Engelsk, tysk og svensk ved hånden. Og det er altså ikke noget frækt, men det var... der kom så mange svenskere over og lige skulle have, så fik man altid et par svenskere ved hånden. Ikke? Så man gik rundt og sagde, at Ger hedder gæst og sådan noget. Ikke? Altså, det var nogle andre ord, ikke? Ellers kunne man tale dansk til dem. Og det var faktisk meget hyggeligt. Ja. Jeg siger, ved du hvad, nu, det må have været skæg. Nu skænker jeg dig op sådan på en lidt speciel måde her. Ja. Og det, du kan godt se, vi har sat nogle mærker der på pladsen. Ikke? Et blåt og et grønt. Og det er jo ikke, fordi man gjorde sådan på Tuborg, da du var rundviser, vel? Nej. Man kunne godt få et fuldt glas der, ikke? Det kunne man sagtens. Men det får du altså ikke her. Nej. Kan du gætte, hvorfor? Nej, det kan jeg ikke. Det kan du ikke? Nej. Nå. For er du klar over, at hvis man blæser i sådan en flaske her, så giver den en tone, og den giver forskellige toner, alt efter som hvor meget der er i flasken? Hva? Ja, det vidste jeg da godt. Altså, jeg vidste ikke sådan, jeg har jo prøvet det sådan lidt. Ja, altså, den kan sige to forskellige toner, ikke? Ja. Skal det prøves, eller? Hvis du nu spiller til, så kan vi lave noget toner her på flaskerne. Det er den, jeg starter med. Ja, den er lidt skidt. Jeg skal brækse lidt andet. Vi går op i den høje, du. Kom her, vi tager den høje. Og så kommer... Og den kan jeg ikke. Det er rigtigt. Ja, det kan Plop. Ja. Det har vi gjort en gang med Shoot. Ja, vi havde en hel ølkasse fuld, hvor vi spillede den af. Men det var indspillet på bånd. Ja, ved du hvad? Lad os se det, fordi vi har det på bånd. Hej det. Ja. Det var Bosse, vores trommeslager. Ja. Han var god til det. Det er nemlig svært, når den går videre der på de hurtige toner. Det er det nemlig. Der, og programmet er snart slut. Du må gerne drikke af den nu, tak fordi du må også drikke af flasken, hvis du vil. Nej, nu har jeg prøvet det. Michael, hvem synes du er det klogeste menneske i Danmark? Det har jeg aldrig spekuleret på, altså. Eller over. Det har jeg ikke. Hvorfor, spørger du? Ja, det er meget sjovt at vide, hvem folk synes er det klogeste menneske i Danmark. Det klogeste menneske i Danmark? Nej, det ved jeg så med. Jeg synes, så synes man endelig en er klog, og så siger han et eller andet, ikke? Og så synes man ikke, han er så klog igen. Eller hun, ikke? Altså, det skifter vel lidt hele tiden.
Jeg har ikke nogen særlige sådan favoritter. Nej. Der er ikke nogen idoler. De dummer sig alle sammen, når det kommer til stykket. Ja, når tiden kommer, ikke? Altså, så dummer altså lidt. Uden sammenhæng med det, hvad synes du om dronningen? Dronningen? Ja. Den kan jeg godt lide. Den kan du godt. Ja, jeg er meget royal. Hvorfor? Jamen det er fordi, at jeg synes, det er så fedt, at vi har et kongedømme, altså dronning, ikke? Men et dronningedømme her, ikke? Og jeg kan godt lide den samling, det giver. Jeg kan godt lide det sådan med mig selv, at vi har sådan en dronning, som er så god og kan så mange ting. Hun er jo klog menneske. Mm. Det kan godt være, det var hende, jeg bestemte. Du får et vanvittigt spørgsmål til. Ja. Hvad ville du gøre, hvis Preben Møller Hansen blev statsminister? Så tror jeg, ville spørge, om jeg kunne være med i hans regering. Hvorfor minister ville du være det? Jeg sørger mig ikke. Kulturminister? Ja, det var stærkt. Skal vi lade ham blive kulturminister, hvis det går så galt? Nej, nej, men altså, jeg vil sige, at det er jo et åndssvagt spørgsmål. Håber jeg ikke noget imod, jeg siger. Ja, tak. Og selvfølgelig bliver Preben Hansen jo ikke statsminister. Men jeg vil sige, at en gang man kunne godt tænke sig, at der kom nogle mere utraditionelle mennesker, der var politikere. Og det kunne da være meget sjovt, at han blev den dag. Han bliver nok ikke. Det tror jeg ikke. Så vil jeg bare stille et sidste spørgsmål til dig, når du nu bliver gammel, det bliver vi jo alle sammen. Ja. Kunne det være rart, synes du, for eksempel at slå sig ned i Spanien? Kom væk fra Danmark, slå sig ned i Spanien, Italien. Jeg har sådan en lille drøm om en ø, der hedder Hjelm. Den ligger over ved Ebeltoft, og man sejler forbi, når man sejler fra Kalundborg til Aarhus. Eller Ebeltoft, det er mere Ebeltoft, ja. Hundested, altså hvad er Ebeltoft, hvad hedder Ebeltoft? Målsen, ja. Hvad er der med Hjelm? Ja, der boede jo Marsti, ikke? Og jeg synes, den ligger sådan hen hver gang. Jeg skal aldrig se nogle mennesker, der går derinde, så jeg har sådan lyst til at nedsætte mig på Hjelm som ældre. Der boede Marsk Stig, fordi han flygtede. Han var blevet dømt fredløs og flygtede fra resten af landet, fordi han ellers var blevet slagtet. Det ender jeg nok også med. så kan jeg gå og hygge mig derovre. Nej, jeg synes, det ser ud til at være sådan en hyggelig ø med fyrtårn og det hele. Ja. Og jeg har egentlig lyst til sådan at komme ud på en ø, tror jeg, når jeg bliver lidt ældre. Ja. Er det Danmark for dig? Er det sådan en ø? Der? Ja, det er det nok. Altså Danmark er et øland, ikke? Og jeg har rejst så meget i Danmark, og jeg elsker øerne. Ja. Og det skal være der, jeg slår mig ned en gang. Ja. Det er sindssygt. Og bliver en elendig landbrugsmand. Det må vi prøve, om vi kan ordne for dig. Ja. Tak for i aften. Tak lige måde. Skal vi give ham et bifald?